Hvad alle sammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til en ny draft her på kanalen. I dag så skal vi altså prøve noget lidt anderledes, eller ikke anderledes, fordi det er overhovedet ikke en draft challenge, der er blevet gjort 5 milliarder gange før. Lad os gå ind og lave en draft med det samme her. Vi vælger selvfølgelig bare formationen selv, fordi at lidt hjælp skal vi vel have, I guess. Jeg tror egentlig bare, vi kører med en... Det kunne faktisk være meget sjovt at lave den her i hvad hedder det, draft, men jeg tror altså bare, vi kører med en 4-4-2 flad, den klassiske. Og så ikke så meget der ellers. Så vi har altså første spiller her, vi skal vælge. Og den første af det er... Hvor er det bare... Allerede nu er jeg bare i fucking ruiner over, hvis ikke skal vælge Lewandowski her. Vi skal altså vælge David Silva. Stadig en fin spiller, men... Ja. Okay, vi hopper altså videre til næste CM her. Lad os se, hvad det bliver. Indtil videre, det ligner en Marquisio. Som faktisk er en decent spiller. Det er okay. Det er jo ikke det vildeste, vi kan vælge imellem der. Så I'll take it. Indtil videre har vi et sublimt hybrid mellem de to der. På den her plads skal vi vælge... Der må vi selv vælge enten Mora eller Wellington. Og jeg tror vi tager Wellington. Lad os tage ham. Han har også 4-tjern skills. Faktisk decent nok. Og så har vi altså næste spiller her. Endnu en angriber. Og det bliver... Musa. Okay. Hvad bliver vi lige rundt på de to der? Ikke dårligt. Lad os tage... De to centerbacks her, vi får... Jeg havde faktisk lige håbet, det var en Alvaro, vi skulle have. For han har linket godt op med vores David Silva der. Vi skal altså have en Sua i stedet for. Stadig spansk, så det linker tingene set stadig op, men det er bare Bundesligaen. Nu får vi lige pludselig en helt anden liga end. Ikke helt fan, men okay, lad os få videre. Højrebacken, well fuck. Well, indtil videre ser det ikke alt for godt ud i forsvaret. Vi kan redde den endnu. Venstre bak her ser lidt bedre ud. Vi får... okay, vi må selv vælge faktisk. Jeg tænker selvfølgelig bare, at vi tager Marcos Alonso. Faktisk en fin spiller. Og så skal vi altså have den sidste forsvarsspiller ind. En center bak her. Og det bliver... Andreas Christensen næsten. Det havde været så perfekt lige at få ham, men... Desværre så skal vi altså tage... Pareda. Ja, ikke så godt. Her med. Vi kan stadig nå lidt endnu måske. Amrabat... Er fra Liga BBVA. Vi kan måske få ham linket op på en eller anden måde, hvis vi nu bytter rundt på de her to for eksempel. Det giver bedre kemi allerede der. Det er en forhold. Det er fremskridt. Og så har vi venstre midt herover. Lad os se, om vi kan få noget lidt bedre måske. Vi får Magi. Jeg skulle lige så sige Premier League, men det er det jo ikke engang. God damn it. Så kan vi heller ikke engang rigtig bruge til noget. Sidst, men ikke mindst, målmand på startelveren. Og der får vi altså... Okay. Der får vi faktisk en decent. Vi kan enten vælge mellem Moya eller Rico, og jeg tænker selvfølgelig bare, at vi tager... Moya, tror jeg. Jeg tror, det er ham, vi tager, ja. Så, okay. Kunne være værre. Nej, det kunne faktisk overhovedet ikke rigtig have været værre. Okay, vi hopper videre her, og her på bænken får vi altså faktisk næsten frit valg på alle hylder. Lad os egentlig bare tage Joe Hart, hvis vi nu kan lave noget Premier League på en eller anden måde. Næste spiller, der får vi Adriano. Okay, I guess. Vi kunne ikke rigtig have brugt Jarner til så meget heller, så det er vel egentlig fint nok. Her får vi Zappacosta. Nej, igen. Hver eneste gang, jeg tror, jeg er ved at få en eller anden god en, så bliver den lige ødelagt af en enkelt. Bare sådan skide svensker her, der tror, han er noget. Zappacosta havde været så fantastisk. Igen, han er vi nødt til at vælge Jansson, desværre, af alle spillere. Men okay, lad os se, om vi kan få noget lidt bedre her. Fellaini får vi den her gang faktisk virkelig, virkelig godt. Det er en af de lavrede spillere, hvor man tænker, okay, der er det faktisk fint med at få. Så hvis vi sætter ham ind her for eksempel, giver bedre kemi. Marquisio er selvfølgelig bedre, men okay, vi tager den til den tid i hvert fald. Her får vi enten Bolas eller Chadli. Igen, sorry, igen, der er frit valg mellem de to, så jeg tror vi tager Bolasi faktisk. Han vil egentlig passe meget godt ind på den højre midt der. Altså hvis vi bare lige vil rundt på de her to igen her, så får vi lidt bedre kemi trods alt. Så okay, decent, det er i hvert fald forbedringer. Her får vi Hurtado. Det er egentlig bare en fin spiller at skifte ind, hvis det er pacey angriber, så ja, ikke så meget at komme efter der. Og sidste spiller på bænken, der har vi altså Ross Barkley. Okay, lige skiftet til Chelsea. Faktisk meget, meget, meget spændende. Ham får vi altså, og kan vi egentlig også godt sætte ind på en eller anden måde. Han giver egentlig mere kemi på grund af Bolasie, så det gør vi lige sådan til at starte med faktisk. Så har vi altså kun 5 spillere tilbage og skal vælge imellem nu. Vi kan måske nå at redde lidt, men ikke så meget. Vi får Eliseo. Det er i hvert fald ikke ham, der skal gå ind og være vores redningsmand. Næste spiller. Og igen, vi får sådan en Team of the Group stage med Neymar. Og vi er bare nødt til at sige, desværre Neymar, fuck, hvor er det egentlig bare træls. Hvem får vi i stedet, for vi får Iborda? Som egentlig ikke er så slemt igen, faktisk. Og næste spiller. På holdet, der får... Ja, okay. Der kan det så være lige meget. Vi fik ikke nogen gode. Der er 2 spillere endnu, hvis vi lige skal nå at redde det. Lynhurtigt her til sidst, og det er altså Martinez, vi skal tage.
Så ikke lige ham. Vi kan håbe på, at der redder det, men måske den aller sidste spiller her. Åh nej, det var heller ikke nogen af dem. Så sådan her ser holdet altså ud. Virkelig elendigt, men sådan er det. I hvert fald, vi kan måske prøve at lave en lille smule bedre ud af det. Jeg vil lige prøve at kigge på det, og så vender jeg tilbage til jer, når jeg er færdig. Well, vi kan stille op sådan her, og så få max kemi ud af det, men det tror jeg ikke, vi gør. Altså, det her var bare en mulighed i hvert fald, fordi at en surling er faktisk op til alle, på grund af, at han er fra Spanien, hvilket er virkelig lækkert. Men jeg tror, det vi gør i stedet for, vi skal selvfølgelig have en rigtig højere bakke inden. Det er kun en kemi, vi mister der. Ellers skal vi måske ikke have Fellaini. Vi kan egentlig godt have Fellaini inden op foran, fordi vi kan bare skifte en angriber ind i stedet for. Så der skifter vi selvfølgelig nok bare Hurtado ind i starten af kampen, så det har jeg ikke noget problem med. Midtbanen er sådan set også okay. Måske på venstre midt. Igen, vi kunne egentlig lige så godt starte med Ward inden. Og så igen lave, udskiftninger ind i selve kampen. Og så kører vi egentlig også bare med i border nede på defensiv. Eller hvad nede på centerbakken. Jeg tror faktisk, det er det, vi gør. Og vi skal selvfølgelig til allersidst have valgt en manager. Og her tager vi selvfølgelig også den lavest rated, om man vil. Altså, vi kunne have taget Ernesto Valverde. Men vi skal også bare tage, ham her, Galdan, som han åbenbart hedder. Fordi det giver præcis det samme, og han er også den lavest rated, så vi går teknisk set med ideen i det hele, kan man sige. Men i hvert fald, draftet er done, og vi får altså en 167 rating, og vi skal altså bare ind i en kamp med det samme. Okay, lad os se, hvad vi skal møde. Det bliver spændende. Han har sikkert et vildt hold med icons og alt muligt. Okay, ikke vildt hold med icons, men stadigvæk vildt hold. Ikke et fantastisk hold, men jeg tror også virkelig, at han bare sidder og kigger på mit hold lige nu, og ham der bare tænker, what the fuck? Det er faktisk godt spillet. Musa, Pace Monster kommer igennem. Musa og skyder bare direkte lige på målmanden. Come on. Det er godt spillet det der. Fuck. Det er også godt taget. Målmanden virkelig godt taget. Amrabat her. Da den lige passerer gennem benene. Kan han løbe for Carvajal? Det kan han i hvert fald. Rigtig lækkert lavet der. Hvem finder vi her? Finder Musa faktisk. 1-1-1 med målmanden. Og vi scorer til 1-0. Get in! Vi er foran 1-0 med det her elendige draft. Let's fucking go! Det her er et problem. Men ikke når vi har en vanvittig målmand, og vi må så ikke finde afslut. Heldigt. Åh, det er godt spillet. Goddammit. 1-1 der. Godt spillet med modstander. Ikke så meget at sige til det mål der. Chris Barn også en virkelig fantastisk afslutning med højre ben oven i købet. Det der er irriterende på den her kamp her, det skal lige siges, inden I begynder at kommentere på det. Det er ikke noget med videoen at gøre. Det er bare kampen, der lægger sindssygt meget. Det er ikke, igen, ikke noget med videoen, eller noget med, at der er gået fejl i redigeringen. Det er bare selve kampen lægger som en fucking sindssyg, og det er umuligt at spille med. Åh, det er godt lavet. Godt spillet frem til Neymar. Skal han score til 2-1? Ja, det skal han. Goddammit. Og nu bliver vores dårlige forsvar så exposed, fordi vi har ikke rigtig noget godt hold generelt, men vores angreb er totalt hurtigt. Vores forsvar er bare virkelig langsomt. Og det lad os bare sige sådan, at det kan Neymar rigtig godt lide. Damn, det er godt spillet. Skal det være 3-1 her? Please, keeper. Godt taget. Og igen. Og igen. Okay, vi overlever for nu. Nå, det er godt spillet. Fuck. Der er ikke så meget at gøre. Der er virkelig ikke meget at gøre med det her draft her. Det er godt spillet af ham. Jeg prøver seriøst så godt jeg kan, men altså. Ja, det er bare godt driblet. Virkelig godt lagt af, godt sparket. Der er ikke noget at gøre ved det. Come on, please, I butter. Ja tak, vigtig takling. Nej, dude, dommer. Nej, du kan ikke gøre det mod mig. Det er bogstaveligt talt en fuldstændig clean tackling. Oh my god. Please, vi får lov til at se, vi får ikke lov til at se den. Come on, dommer. Please. Det gør også fordi, at vi har tabt alligevel, mand. Come on. Kan vi miste tatten måske? Hej, okay. Bare lige, som om de ikke havde pisset på mig nok i EA, hvad giver det der straffespark? Det er så lige sådan, okay, vi lader dig tage den rigtige side, vi lader din målmand få hånden på, men den går nok ind alligevel. Okay, det betyder ikke noget. Jeg er sådan set også ligeglad, men det er bare virkelig træls, at dommerne konstant giver straffespark på sådan nogen der. Come on, hvordan har han stadig bolden der? Vi takler ham 5 milliarder gange, og han har bare stadig bolden. Okay, okay, altså jeg har så givet op for længst alligevel, men
vi får virkelig ikke noget hjælp. Altså, jeg takler ham 5 gange der. Og det var så nope, nope, nope. Du får stadig ikke bolden. Okay, I'm sorry. Sorry, jeg brød. Oj, kan vi måske lige få sidste mål? Sidste mål vinder. Sidste mål vinder. I'll take it. I'll take it. Første og sidste mål vinder. I kender reglerne alle sammen, så... yes! Vi er ved sidste runde. Yes! Det vil være lidt akkurat, så han gik ned og scorede nu. Oh well. Kampen slutter. 5-2. Og hvorfor er jeg egentlig så ked af det? Vi vandt. Sidste mål vandt. Yes! Tak for kampen alle sammen. Så det var godt at vinde. For en gang skyld med et lavt rate hold, så... Yes! Nej, okay. Nå, men sådan var det. Altså, vores angreb var shit. Vores midtbane var egentlig okay, men så alligevel ikke. Vores forsvar var... fucking elendigt. Vi kan dog måske få en draft på let. Nej, okay. Vi får det, man altid får for at tage i første runde, som er to guldpakker og en premium legespillerpakke. Så lad os bare lige hurtigt åbne dem op. Fucking elendigt. Fucking elendigt. Og fucking elendigt. Eller, okay, altså. Walker decent. Selvfølgelig, men stadigvæk. Oh well, det var altså det, der blev til for den her food draft challenge her. Bare en lille hyggelig short challenge. Jeg tænkte, altså det er ikke noget, jeg tager så seriøst. Det kan godt være, jeg blev lidt tilt, men det er fordi, jeg egentlig har så meget lag, og jeg følte bare ikke, at jeg kunne gøre noget. Men sådan er det. Det er sjovt at lave, og jeg håber også, det er sjovt at se. Hvis I synes, det er sjovt at se i hvert fald, glem selvfølgelig at gå ned og smid like på videoen. Skriv en kommentar med det i hvert fald. Det betyder virkelig, virkelig meget i hvert fald. Og så ved jeg selvfølgelig også i fremtiden, hvis det er noget, jeg rent faktisk gerne vil se. Også noget, I meget gerne vil gøre, det er at smide nogle kommentarer ned i kommentarfeltet. Sjovt nok. Med hvad I kunne tænke jer at se af challenges fremover. Hvis I kunne tænke jer at se flere, skal det være whatever. Jeg har ikke nogen gode idéer, men hvis I har et eller andet, der kunne være pisse sjovt at lave, så skriv det ned i kommentaren, så vil jeg kigge på det. Og hvis det er noget, jeg tænker, det kunne være meget sjovt at lave, så vil jeg selvfølgelig meget gerne lave det. Men udover det, så er der altså gerne at sige en tusind tak, fordi alle sammen alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.